sammen, velkommen til ja, Pigen bag Bachelor. Jeg har valgt at invitere jer ind bagved, fordi der er rigtig mange, der stiller mig spørgsmål om hvem er hun med den grå paryk og håndjernene? Men det er jo ikke mig. Altså, jeg kan godt lide at klæde mig ud og sådan nogle ting, men altså, jeg vil gerne, hvad kan man sige, åbne lidt mere op for hvem jeg er som person, og hvad jeg egentlig sådan har af værdier, og hvad jeg står for, og hvad jeg kan lide, fordi jeg synes, der er rigtig mange rygter, og jeg er ikke her for at skabe drama og splid, som folk de måske går og tænker, så jeg er faktisk meget nede på jorden, og vil gerne dele det med jer. Jeg hedder Michaela, jeg er 26 år, jeg er vinder, eller hvad kan man sige, jeg er den pige Kasper valgte i Bachelor. Og så er jeg fra forskellige byer, som jeg håber, I kan relatere til. Jeg er faktisk fra Jylland. Men flere byer i Jylland, så jeg har flyttet rigtig meget i mit liv. Så vi kan starte med, hvor jeg er født. Esbjerg Hospital. Og så er Hanstholm. Viborg i barndomsalderen. Og Aarhus. Og Aalborg på universitetet. Og så København. Jeg har danset ballet, og jeg har sunget hele mit liv i kor og på Musikkonservatoriet i Aarhus. Og så elsker jeg bare at danse. Jeg har danset hiphop. Afrikansk girl. We can check that bun. We can twerk a bit. Så lidt og lidt. Jeg har min kaffe klar til at snakke med jer. Dog er det ikke helt kaffe, det er måske vin. Men det snakker vi ikke mere om. Okay, så grunden til, at jeg meldte mig til Bachelor, var fordi, at jeg faktisk blev kontaktet af en agent. Jeg har lavet lidt sådan statistarbejde og lidt modelreklamearbejde, så jeg er allerede sådan, jeg kender lidt, sådan, hvordan det er, så jeg turde godt stille op. Normalt så havde jeg aldrig i mit liv tænkt, at jeg skulle stille op i sådan noget datingprogram, men fordi jeg sådan har prøvet lidt det her model og statist, så tænkte jeg, hvorfor ikke? Lad mig prøve lykken. Altså, come on, vi vil alle gerne finde kærligheden og sådan nogle ting. Så jeg tænkte, jeg ville prøve det. Det er ikke fordi, jeg tænkte sådan, jeg ville få noget ud af det. Jeg troede ikke engang, jeg ville vende. Hvis det er det, folk tror, at sådan, nej, jeg troede ikke, jeg ville vende. Det skete. Og sådan, åbenbart, vi havde kemi. Selvom det var lidt svært i starten og sådan noget, når der er kamera på og virkelig akavet. Det her, det er også nyt for mig, altså sådan, bare snakke til kamera og sådan noget, det er lidt skørt, men jeg prøver, jeg håber, I synes godt om det. Det, jeg synes om Kasper er faktisk, at han er god til sådan at få mig til at føle mig speciel, og sådan, at det er meget vigtigt i den, sådan, hvad kan man sige, mand, som jeg ser en fremtid med. Han må godt få mig til at føle mig speciel og sådan lidt, hvad kan man sige, være interesseret i mig og hvem jeg er og min baggrund. Og det synes jeg, Kasper er rigtig god til. Dog så synes jeg, at hvad kan man sige, han var meget interesseret i mange af pigerne, og jeg troede, han var mere interesseret i mig, men da vi kom tilbage i Danmark, okay, dum, hvad skete der der? Med de rygter, som går rundt her i lufthavnen, så vil jeg bare lige sige, at det var en misforståelse. Altså, mig og Kasper, vi havde en god tur, og sådan, vi fløj hjem sammen. Jeg ville gerne sidde ved siden af ham, fordi det gjorde Bulette, at jeg faldt. Men det kunne vi ikke, fordi vi havde forskellige siddepladser. Så det var lidt træls. Men så kom vi i Danmark. Og så kom jeg først ud af flyveren og ventede på Kasper med produktionen. Og så alle kom ud, alle deltager, alle dem produktionsholdet, men hvor var Kasper? Han var ikke nogen sted at finde. Så jeg ventede en halv time til en halvanden time. Og så kom han stadigvæk ikke ud, og jeg havde fortalt ham, jeg har planer, når jeg kommer hjem. Jeg har familie og venner, der venter på mig. Så jeg var nødt til at tage en taxa, og så tog jeg hjem. Og det blev Kasper ikke glad for. Så jeg synes, det er lidt ærgerligt, at det endte på den måde, fordi det endte faktisk efter det. Men jeg vil ikke
erkende, at det var mig, der sådan, hvad kan man sige, droppede det. Det gjorde jeg ikke. Vi havde bare en kontrovers med det her, der skete i lufthavnen, og det synes jeg bare er så ærgerligt. Men jeg forstår godt, at hvis vi føler, at den ikke sad, kemien ikke var der alligevel, så er det også okay. Jeg er stadigvæk en, hvad kan man sige, en glad, engageret pige. Jeg kan godt lide at lave sjov og ballade nogle gange. Og jeg kan også godt lide at være chill. Så det kommer ikke til at ændre sig på grund af en fyr. Og det er også bare det, jeg gerne faktisk vil... Til jer piger derude, så vil jeg bare sige, at det er vigtigt, at man ikke ændrer sig på grund af, hvad kan man sige, andre folks meninger. En mands mening, din kærestes mening. Jeg har det i hvert fald sådan, at jeg vil udvikle mig som person. Jeg ved, jeg er bare menneske. Jeg laver fejl. Jeg påstår ikke, jeg er perfekt. Så jeg er bare sådan... For mig handler det bare om at stå ved sig selv. Og det er også det, jeg prøvede at vise med min, hvad kan man sige, min vilde engagement. Engagement. Så jeg prøver bare at sige, det er en rigtig god idé, og hvis man gerne vil, hvad kan man sige, også hvis man vil deltage, altså hvis du derude tænker, jeg vil gerne prøve at finde lykken i bachelor, så anbefaler jeg det gerne, fordi selvom der har været drama, så synes jeg, det er vigtigt, at man udfordrer sig selv, at man nogle gange tager nogle chancer, som man ikke ellers ville tage. Jamen, det var det. Jeg håber, at jeg har fået besvaret lidt af de spørgsmål, som folk har siddet inde med, og som de har stillet mig på diverse medier. Og så håber jeg selvfølgelig, det der med diskussionerne og sådan noget. Så vil jeg gerne lige sige til sidst, at de her diskussioner, der går rundt og sådan nogle ting, jeg håber selvfølgelig på, at folk de er glade, og at jeg håber på det bedste i folk. Selvom der har været drama, så har jeg ikke noget imod de her piger fra Bachelor. Og jeg håbede, det ville gå bedre selvfølgelig i vores relation, men sket er sket. Så jeg håber bare, at folk det vil tage det med sig og se fremad, fordi vi har kun det her liv, og det er det, som jeg fokuserer på. Så vil jeg lave en Q&A på min Instagram. Guys, spørg løs, hvis der er et eller andet, jeg har manglet at forklare. Hvis der er et eller andet, I synes, jeg skulle have sagt, så skriv til mig. Jeg er åben for alle jeres spørgsmål. Og tak for, at I så med. Det er min første video. Jeg er ikke på den måde professionel, så ja, bare skriv.